Hi, jeg hedder John Paolo Flores. Jeg er en uafhængig forsker i Heartsafe og grundlægger af Enderloss.eu. En ny og fantastisk måde at stoppe Heartsafe, både hos mænd og kvinder. Man har været på udkig efter middel på Heartsafe i lang tid. Men i dag er der stadig alt for mange mennesker, der har dette problem. Og mange af disse ved ikke, hvordan de skal stoppe, eller tror, der ikke kan gøres noget ved det. Det er trist at se unge fyre, der taber hår, og nogle gange rammes kvinder også i Heartsafe. Vi er her for at give dig nyt håb, og forlade videre dig en vindeskabelig baseret behandling, men på samtidig helt naturlig, som vil hjælpe dig med at stoppe dit Heartsafe for alvor. Et stort gennembrud er gjort på dette område, og det er at gøre med revitalisering i dine hårsække og helbrede af dine hulbud. Vi har fantastiske nyheder for de mennesker, der lider i Heartsafe, og det vil vi afsløre i noget stort og spændende. Det er nu, der vil give dig svar på en spørgsmål som, hvorfor falder hår kun af på toppen af hovedet, men forbliver sund og tygt for helse og øre? Vil give dig svar på dette spørgsmål, og vigtigst give dig løsningen for at holde håret sundt og tygt på hele hovedbunden. Vi vil give dig en grundig forståelse af det hele hårsager, hvorfor hårtabet sker, og hvordan man stopper det, uanset i hvilken alder det begyndte. Vores mission er at hjælpe dig med at stoppe dit hårtab, når du er desperat, når du forsøger at skjule det, når du tror, at der ikke kan gøres noget ved det, og den eneste mulige løsning er at blive skældet, fordi ikke der virker for dig. Så vent ikke længere, før du tager skridt for at løse dette problem en gang for alle. Besøg vores hjemmeside www.enderloss.eu og lær, hvordan du kan stoppe dit hårtab i dag. På gensyn.